Video i en SEO-mæssig kontekst har lidt de samme muligheder, som billeder har. Altså, der er flere øh, positive ting ved at anvende på dit site. For det første har du mulighed for at engagere dig mere med de besøgende, der er på din hjemmeside, så de bliver længere på siden. Du har også mulighed for at blive fundet i, i videosøgninger på YouTube eksempelvis, hvis du bruger den platform, som vi grundlæggende vil anbefale. Og så for det tredje har du også mulighed for, at din videomateriale bliver fundet ud i selve Googles søgeresultat. Så der er altså tale om en, øh, en lang række fordele, for slet ikke til sidst at nævne, at du også har mulighed for at øge konverteringsretten på din hjemmeside, som jo også er rigtig positivt, så der bliver solgt mere eller du konverterer mere. Og et uh, lille bonus-tip med hensyn til at bruge video på dit website. Du har mulighed for at give Google en masse ekstra oplysninger om dine videoer, hvis du putter videoerne ind i dit XML-sitemap. Måden du med fordel kan arbejde med video i forbindelse med dit SEO-arbejde på, det er at sikre, at du... For implementeret video på tværs af dit website. Så hvis du har en rigtig god video, for eksempel om valg af løbesko, så udover at have den implementeret på landingssiden om løbesko, kunne du måske også implementere den på tværs af produkterne. En anden ting, du skal være opmærksom på, det er, at på YouTube har du nogle muligheder for at indtaste tekst, tags og selvfølgelig også en overskrift. de her ganske få tekstfelter tolker Google eller YouTube rigtig meget på, så det er ikke tilfældigt, hvad du lige indtaster der. Vi har dog erfaret i vores egen interne test, at hvis du udnytter YouTubes tekstmuligheder helt optimalt, men for eksempel tager den selv samme video og bare implementerer på dit website med en helt almindelig side, uden noget tekst og bare videoen, så vil den faktisk ofte outranke YouTube på nogle forskellige søgninger, eller på de vigtige søgninger. Så YouTube er et vigtigt medie, en vigtig platform, men et website er typisk stærkere. Når det er sådan, du arbejder med videoer, og du godt vil øh ligesom gør noget mere ud af dem, især dem, som Google ikke direkte kender til. Google kender alt til det, der foregår på YouTube, men det kan jo være, at du bruger nogle andre platforme, for eksempel Vimeo. Så har du mulighed for at indtaste mange flere oplysninger om dine videoer, og det kan du gøre i dit Google XML sitemap.